Hej, jeg hedder Ole, og jeg er digter, og jeg vil gerne læse tre digte. Gå amok. Det er, som om det er forår i luften, hvis man bare kan holde på fornuften, og ikke gå amok over sten og stok, så går det jo nok alligevel, om du skulle gribe dig om hæl, fordi du ikke kan holde dig tilbage. Men sådan har du jo været alle dage, så gå amok, vær ikke en pjok, slip dig løs som en rigtig knys. Det næste i køen. Når man laver en flyder og ikke skyller ud, men snyder, så efterlader man det til sin næste og tænker, nu skal den anden feste. Så efterlader jeg den anden forskrækket og må tage smækket. For hvem ellers skal stå på tur, når man sådan ligger på lur? Et smil på vej. Et smil kan gå en mil, en kage mange dage, men en skulderklap for dig kan hjælpe mig på vej og gøre det let, som ingen ser, til det jeg siger, tak at du er her. Det var det.